I dag skal vi se, hvordan vi fileterer sild. Og det vi simpelthen starter med, det er, at vi skal have fjernet indmaden. Så jeg lægger et snit herop fra under hovedet af, og så ned til gatten. Så jeg bruger bare min kniv. Ikke stik kniven alt for langt ind, fordi vi skal helst undgå, at vi skærer hul i indmaden herinde. Sådan. Og så kan I prøve at se her, når jeg åbner op, så kan I se indmaden, den er her. Jeg har nu skyllet fisken og fjernet indmaden, og nu er vi klar til at gå i gang med at filetere den. Man kan også sagtens gøre det, at man simpelthen tager benene ud med fingrene. Og det gør man simpelthen ved at køre sine fingre ned langs benene her på indersiden. Selvfølgelig starter jeg lige med at fjerne hovedet først, men ellers så er det ret nemt bare at bruge sine tommelfingre, hvor man simpelthen bruger sin følesans og føler sig frem. Jeg vil allerførst lige starte med at skære et lille snit lidt længere ned hernede ved gatten. Sådan. Sådan. Og så kan I se ned her, at jeg har lige lagt et lille snit indeni. Nu er vi simpelthen klar til at gå i gang med at filetere. Og jeg lægger et halvmånesnit her rundt op i nakken og ned under bag her ved gællerne. Sådan. Og så lader jeg simpelthen bare min kniv køre ind, og så følge benene, og lad kniven gøre arbejdet for mig. Det kan godt være, at I skal holde lidt mere ved fisken, for den er ret glat, og så er de ikke så store sildene. Sådan. Og det var den første filet. Og så skal vi have gjort akkurat det samme på den anden side, så jeg skærer ind igen her bag ved nakken, og lægger kniven ned og lader den køre herop langs benene. Igen hold godt ved den, for den kan godt smutte lidt rundt. Pas på med ikke at få fingrene ind foran kniven. Hvis I endelig, så læg den hånden fladt ned oven på fileten. Sådan. Så har vi de to fileter, og skroget, det lægger vi bare herover. Det skal vi ikke bruge mere. Det er sådan, som I kan se her, så er der stadigvæk lige lidt, vi gerne vil have. Det er nogle ben, der sidder, og dem skærer jeg simpelthen af her ved at lade kniven køre helt ind langs kødet. Sådan, så er det lige før, så kan jeg faktisk bare holde godt ved fileten, og så skærer jeg dem bare af. Sådan. Og det smider jeg bare væk. Så sørger jeg for, at jeg mærker simpelthen rigtig godt efter, for at se, skulle der være flere ben. Der var måske lige lidt tilbage i halen der. Og hov, der sidder også lidt der, jeg gerne lige vil skære af. Igen, det er så vigtigt at bruge følesansen her. I sild, der er der rigtig mange ben, også her hele vejen ned langs fileten. Og der bruger jeg simpelthen pincetten. Og jeg går bare i gang her med pincetten og tager dem ud. Det er en rigtig god idé, når I fjerner ben fra fisk, og brug pincetten sådan, at I rykker benene op mod hovedenden. Det vil sige, at I simpelthen lægger pincetten ind og lader den køre op mod hovedenden, for så slipper benene meget nemmere. Nu er vi færdige med den ene filet, og I kan se her, der er stadig skind på. Det skal der være. På en sild kan vi sagtens spise skindet. Og så er den faktisk klar nu til, at den kan blive brugt til stegsild.